vågner til fuglesang. Har travlt med at komme i gang, for jeg ved, at jeg kan gør lige, hvad jeg vil med i dag. Ned ad gaden i bare tær og smiler til alle, jeg ser. Ingen har noget at nå, som om tiden er gået i stå. For min telefon, så læg en besked efter to. Det er Mikael, og jeg kan ring tilbage om et par dag. Det gælder først om at hygge sig, og mine venner venter mig. Jeg ved, vi nok skal få tiden til at gå i stå. Tænker jeg over, hvad jeg kan tage med. Og når